Hej og velkommen til en tutorial på hvordan man bruger OBS og man går bare ind i indstillinger først. Generelt sprog dansk, det skal der være til. Og alt det her, bare se om I også har det her til. Encoding, så skal der være det der. Brug CBR. Og max der, og max, eller buffer størrelse der, og codex AAC, format 48 KHz, kanal stereo, og bitrate 96, broadcast indstillinger. Tilstand. Der har jeg sat den på livestream. Og der skal du sætte den til YouTube. Og så når man sætter den til YouTube, kommer der sådan nogle krav, du skal sætte den til. Og du skal bare, det der, det skal i hvert fald være på det der. Og streamnøgle, hvis nogen. Jeg tror, man skal skrive, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal lære. Auto reconnect timeout. Det er bare 10. Og forsinkelse sekunder, det er sådan, at når du trykker start med film, så er der så mange sekunder, før den lige pludselig starter. Så du kan sætte den til et minut, hvis det er det. Men det har man ikke rigtig lyst til. Okay, og så er der, så skal man sætte Minecraft ind, og det her. Og replay buffer længde 1 sekund, og det og det video. Ja, giv mindre. Skærmkort, der skal det være på det her. Det er stadig kun det eneste, men alligevel. Og det der anbefaler jeg det her. Altså det der 1096 gange 616 og filter blyerne hurtigste, den bruger jeg. FPS, den er på 30. Og lyd, der har jeg sat min mikrofon til. Det skal man, ellers kan man faktisk ikke snakke. Ja, det ved vi godt, men mikrofon, det er bare standard. Jeg har bare sat det til den der 12 beats i stedet for. Hvad er den her? Nej, en ting. Okay. Tryk for forsinkelse millisekunder. Det er det muligt nogle genvejstaster. Der har jeg sat til start stream, det er F12. Stop stream, F12 igen. Og start optagelse. Der er F9 har jeg sat det til. Og F9 til at stoppe den igen. Avanceret. Der er den her på normal. Og det der, ja, I kan bare kigge efter, det er meget, meget kompliceret. Very fast, encoding, high, keyframe, sekunder, auto, der er så det to, brug CVR, nej, det skal vi ikke have, og alt det her, og automatisk lav funktion, og så er der alt det her, som jeg ikke bruger noget af, og det her er det støjgrænsen. Vent lidt. Så hvis jeg gør sådan her, så er den meget høj, eller hvad? Er den så meget høj? Eller er den minus? Okay. Er den god? Er lyden god? Prøv at sceneskifter. Der er der ikke lige rigtig noget. Og så trykker vi bare OK. Så er det det her. Det her er, hvad du vil kalde din video. Lige hernede. Lige hernede. Der er det, du gerne vil kalde. Der har jeg alle de her. Og her. Så prøver vi lige at åbne Google. Ja, prøv det. Du prøver lige at åbne Google. Så skal vi lige sådan her. Så trykker du her. Eller
højreklik, og så window capture. Og så skal du sådan skrive op en Chrome. Oh. Og så burde det spil komme op, sådan cirka. Det plejer, det gjorde det i hvert fald med mig, når det var Minecraft, Happy Wheels, Counter-Strike og sådan noget. Så skal du bare sige, go Minecraft. Du skal bare have spillet åben, ellers kan du ikke sætte det til. Fuck, det ser sjovt ud der. Okay. Og window capture, så skal du sætte den til alt muligt. Og du kan også bare trykke her for start og stop optagelse og start og stop her. Eller stream her. Så nu prøver vi lige at åbne et nyt spil, som jeg ikke har brugt endnu. Adventure Capitalist for eksempel. Prøv lige det. Sådan der, play. Sådan der. Så er det den der melodi i baggrunden. Vindue. Adventure. Så prøv lige det. Der er intet. Fuck. Jeg tror... dårligt eksempel. Det her, det virker i hvert fald. Prøv lige at åbne Origin. For det prøvede jeg, hvor jeg skulle filme det her. Okay. Så prøver vi lige tilføje window capture. Sådan der, så kommer det frem. Origin. Så trykker du bare OK, og så kan du filme det der. Og når du så kun har sat den til, så kan du kun filme det her. Og hvis du vil have det sådan, som jeg gør lige nu, hvor den kun skærme optager. Hvad fuck er det der for en? Lige der. Lige herinde. Lige inde i det sorte her. Hvad fuck er det? Nå, ligegyldigt. Det er herop med mig. Nå, hvis du vil have det sådan her, så skal du også lige, så hvis du gerne vil slette den, sådan fjern. Ja. Og for eksempel skærmoptager, så trykker du bare her. Det der, skærmoptager. Og så vil du, så skal du vælge, hvad du vil kalde den. Kald den LOL for eksempel. Eller LOL. Sådan der. Og OK. Så trykker du sådan der. Og så vil den filme. Prøv at se, hvis jeg gør sådan her, så kan jeg ikke se noget. Sådan her, hvis jeg trykker på den her. Sådan her, sådan der, sådan der, sådan der. Og det har jeg sat til Minecraft, Counter-Strike, League of Legends og Happy Wheels. Og skærmoptager. Så det er faktisk bare sådan, du gør. Vi fjerner lige den nu. Ja, vi ses.